I'm in this motherfucker now, you know what I'm talking about? Yeah. Show you how we do this shit, nigga. We'll start off at the body, and we gon' bust this bitch head. We gon' take it to the body. VM og alle de ting, der sker, det er Las Vegas, det er en stor oplevelse. Det er det første VM nogensinde. Det danske landshold er det første landshold, der nogensinde er samlet. Mig og Jonas, vi har den fornøjelse, at vi har fået Nippersport som vores sponsor, som støtter os med vores udstyr og vores træningstøj og de ting. Og som amatørkæmper på et helt nyt landshold, som der ikke særlig mange mennesker kender sig om, det er en stor, stor, stor støtte. Det skiller sig ud fra rigtig meget andet kampsport. Det er en blanding af det hele, og udover det, så er der sådan en tilføjelse, at man kan slå på en person, der ligger ned. Det ender gamen en hel del. Støtte MMA-landsholdet, så vi kan komme til Vegas.